Hej, jeg hedder Mogens Keblovski og bor her i Gammel Munkegade i Aarhus. Jeg er gift og har 3 børn, og til daglig arbejder jeg ved Aarhus Kommune som familiebehandler. I min fritid går jeg og reparerer lidt på det her gamle hus her, og så spiller jeg noget rockmusik herinde ved siden af med nogle venner. Jeg har indtil videre været med i 3 kortfilm, og jeg håber selvfølgelig meget at komme med i det også. Hej.